og velkommen til Dittes legestue. I dag skal vi snakke om to ting, meget vigtige ting. Vi skal nemlig snakke om noget, rigtig mange mennesker kender til, men som rigtig mange mennesker slet ikke snakker om, for det er nemlig tabu. Ja, det er rigtigt. Det er nemlig meget tabu. Det vi skal snakke om i dag, det er at have stress og andre sjove diagnoser. Og i den forbindelse er der to ting, jeg synes, vi skal tale om. Den ene er, at når vi har stress, eller er ked af det, eller har en depression, så tror vi, at vi ikke må gå rundt ude i byen og se glade ud. Vi går ind på café, det holder vi op med, og når vi går ned og handler ind, så splatter vi mascaraen ud inden. Ja, medmindre det hedder Morten, eller Martin, eller er en mand. Eller en... Du kan jo godt, hvis du er en mand, og går med mascara. Ja, og det er ikke rigtigt. Du må gerne have det sjovt. Ja, det må du gerne. Du må gerne have det sjovt derude. Ja, også selvom du er ked af det. Og selvom du lige sidder og græd en hel dag, så må du gerne gå ned på café med en god ven og have det rigtig hyggeligt. Ja, det må du gerne. Og du må også gerne poste det på Facebook og lægge billeder ud. Ja, men ikke for mange, for så går det hen og bliver sygeligt med selfies. Husk det. Ja. Og den anden ting, jeg synes, vi skal snakke om i dag, det er, at når du har det skidt på en eller anden mærkelig måde, så skal du passe lidt på med alt det der sukker. Ja, du ved, hvad jeg snakker om. Ja, det gør du nemlig. Alt det der sukker er nemlig ikke særlig godt. Sukker og e-nummer. Ja, det er rigtigt. Når vi har det skidt, så har vi en tendens til at gribe til sådan noget her. Ja, for vi tror, vi får det bedre, når vi spiser sådan noget her. Og det, der sker simpelthen, det er, at alt det sukker, der er i, det går hen og gør hygger. At det, vi er ked af, det er faktisk endnu mere, og vi får dobbelthage, og vi får rynker, og vi bliver skreje. Ja, vi får det faktisk bare endnu mere elendigt, når vi spiser noget her. Men det var ikke særlig godt. Det bliver bare bedre og bedre og bedre. Det er godt, uden mere. Ikke mere æg-numre. Nyt med det. Så er det godt, du har mig. Ja, for jeg skal fortælle dig, hvad du skal gøre. Det er nemlig rigtig enkelt. Det du skal gøre i stedet for at gribe til e-numre og sukker. Især sukker er sådan noget her. Så det er en der. Gulerod. Så er den der. Fint flot orange en. Nu er det en bjælke. Nu er de blevet væk. Ditte er blevet væk. Hvor Ditte hen? Der var Ditte. Nej, nu er Ditte blevet væk. Hvor Ditte hen? Der var jo nogen væk igen. Nu kan vi slet ikke finde hende. Hvor Ditte? Der var hun jo. Nu er Ditte væk igen. Hvor Ditte hen? Ja. En gulerod er meget, meget bedre for dig. I stedet for alt e-nummer og alt det sukker. Så har du det skidt med dig selv. Sluk en gulerod. Det er meget sundere for dig. Og til jer piger derude, der vil jeg sige, en gulerod kan bruges til meget mere end det. Men det taler vi om i næste udsendelse. Hej.